Det her er Ordrup Gymnasiums 150 års jubilæumsbog. Den hedder Det vigtigste i skolens liv, og det er mig, Nina og Pelle, som har skrevet den. Den hedder Det vigtigste i skolens liv af to grunde. Dels er det skolens stifter, Friser, som I kan se her bagved, som havde det som sit centrale grundsyn, at det vigtigste i skolens liv er alt det, der ikke står på skemaet. Og dels er det selvfølgelig også vores udvalg af, hvad vi synes er det vigtigste i de 150 år. Og vi står her i skolens ældste bygningsdel fra 1883, samlingssal, gymnastiksal og så videre, og foran billeder af Friser. Skolen startede først i 1873, men blev hurtigt meget populær, og derfor måtte der større bygninger til. Skolen blev eksamensskole i 1889, meget mod Frisers vilje. Og det var sådan set indledningen til en ny del af skolens liv, som så for alvor udfolder sig, da det bliver en statsskole i 1919. Og så starter 50 år med en meget mere akademisk skole, end den, som Friser havde lagt navn til. Og som jo var en mere personlig skole, som en af bogens kapitler også hedder. At bogen går den periode til 1970, cirka 1970, hvor en helt ny periode bliver indledt. Der er noget med noget ungdomsoprør, der vender op og ned på autoritetsforhold mellem lærere og elever. Men det er også en periode, hvor skolen er udsat for nogle dramatiske angreb, kan man godt kalde det. Fire nedlæggelsesforsøg, som mislykkedes, gudskelov, men som så endte med, at vi besluttede at male skolen for at give den en særlig grund til overlevelse. Nu ser jeg her på væggene, gerne professor Gernes malerier. Ja. Og det gjorde skolen meget smukkere, og heldigvis er alle Gernes' malerier blevet bevaret. Så stadigvæk er en meget farverig skole, Ordrup Gymnasium. Så den ligner ikke nogen andre skoler i hverken Gentofte eller andre steder i landet. Verden. Eller i verden. Så vi er egentlig stolte af at have fået lov til at lave det med, og håber, at der er mange, der vil kunne tænke sig at kig nærmere i den.